Hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg... Hvor er det nu? Jeg har lige fået skåret hovedet af, eller det tror jeg sgu nok. Jeg er ude at køre. Jeg er kørt hjemmefra. Og jeg skal ud og mødes med Rune. Lad mig sige det sådan. Det går ikke helt efter plan. Det gør jeg altså godt nok. Jeg er ude på Lars Tønskis mark. Der er marker til begge sider af mig. Kom lige ned. Kig ud. Se. Mark der. Mark der. Ja. Der er bare mark over det hele, ikke også? Grusvej bag mig. Grusvej foran mig. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg har rodet mig ud i her, men jeg tror ikke, det er rigtigt, det her. Så jeg kontaktede Rune igen, og så efter jeg får den her adresse her, så siger han, jamen Brian, du skal jo bare lige... Altså efter, hvad jeg kan se på Google Maps, bla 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 bla, og han bliver så et kvarter forsinket. Sådan det. Det er okay, det må man gerne blive et kvarter forsinket. Men det her, for fanden da... Jeg har tydeligvis ikke fået øje på den, vi leder efter. Og vi leder nemlig efter en trold. En trold, som en dreng på 17 år har lav i. Og det er altså ikke gået helt efter plan, må jeg nok erkende. Fordi at, lige nu, der kører jeg den anden vej, og har lige kørt den der vej. Og var nødt til at bakke tilbage, fordi at, jeg tror, den gik over til det, man kalder en markvej. Og der var det sådan, at min bil i hvert fald ikke længere skulle have flere tæsk. Og hende dame, der kører bag ved mig, hun kører altså rimelig stærkt. Hun har indhentet mig. To gange nu. Først så kørte hun den ene vej, og så bakkede jeg ind på en vej, og så kunne jeg lige lade hende hente mig ind. Spurgte gudjøme også, at hun leder også efter den her skovtrold her. Og jeg kan se, at hun har bare lidt mere fart på, end jeg har, så hun har lidt travlere, end jeg har. Jeg har ikke travlt med at ødelægge mit køretøj, det har jeg bare ikke. Det har jeg bare ikke, og hun kører bare lidt stærkere end mig, så jeg synes ikke, hun skal ligge og være irriteret bag mig. Så derfor så tog jeg lige at svinge den til siden, så hun kunne komme afsted. Fordi hun har altså bare travlt. Men det er også en Toyota, og det er en ældre model, så jeg tænker, en Toyota, det er bare ordentlig kvalitet. Jeg ved det ikke. Altså, jeg siger ikke, Renault er et dårligt mærke, for det synes jeg aldeles ikke, det er. Jeg synes, det er faktisk et rigtig godt mærke. Men velkommen til. Vi søger en, der hedder Rune. Rune, a.k.a. Rød Mustache, Ginger H. Yeah. Så jeg må gå ud fra, at det er den store parkeringsplads, der er lige heroppe et eller andet sted. Nå, nu bakker hun, kunne jeg med. Ja. Og så blinker hun gud hjemme. Jamen, jeg er ikke helt sikker på. Der var et skilt, hvor der stod trold, tror jeg nok, jeg synes, hun sagde. Skulle det så være derovre, eller hvad? Ja, den er da heller ikke til at se fra vejen af. Og trold, det står der så med små bogstaver. Og så er der motorforsamlingscyklingen herovre. Kan vi ikke tage den der ind i skyggen derinde, så håber på, at det bliver godt. Det tror jeg, det bliver godt. Lige her, der er skygge, og der vil jeg gerne kapere. Men vi venter stadigvæk på Rune, jeg aner ikke lige om Rune, han er... Jeg synes ikke, jeg ser hans bil derovre i hvert fald, lad os sige sådan. Sådan der. Så har jeg fundet skygge, så mangler bare at finde Rune. Jeg har fundet en parkeringsplads, og jeg har fundet... Rune! Hej! A.k.a. Ginger H. Det er så mig. Det er han der. Og I så ham også, over på... på Holst-videoen. Ja, så det er grillfesten. Grillfesten hos Holst, lige præcis. Og det er sidst, vi så os. Så det er en lille måneds tid siden. Ja, det er faktisk en lille måneds tid siden. Fordi at, han stod den 5. og vi er på den 31. i den her måned. Og i morgen så er den 1. Ja. I morgen er den 1. Hold kæft, den 31 dage. To måneder med 31 dage, det er fandme ikke rimeligt. Ja, ikke det? Det synes jeg ikke er rimeligt. Så er der jo længere tid til at få løn. Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Der er 5 uger i den her måned her, det lader jeg lige mærke til. Så det vil sige, at det er 5 gode lønninger, hvis man er månedslønnet, og du så får den. Normalt så går det fra den 20. til den 20. Gør det ikke også det ved dig? Jeg er 14 dages løn. Er du 14 dages løn? Det er fandme ikke okay. Det vil jeg gerne lige have, at du holder op med. Det siger jeg. Jeg ringer lige til chef. Jeg ringer lige til hyperfyrsten og siger, du. Den ligger helt herovre i det fjerneste hjørne, Så der vil vi gå over og kigge. Han har noget rygsæk med, som han skal have undersøgt lidt nærmere, og han har... Det er fordi, han har købt en ny rygsæk. Yeah! Han har købt en ny rygsæk, og han er glad for sin nye rygsæk. Ja, yeah. Så den skal testes. Den skal testes af, skatten. Ja, yeah. Så det har han tænkt sig at gøre. Ja, yeah, vi er så glade. Yeah. Så vi går lige på en lille vandring, og så ses vi op ved trolden formodentlig. Ja, hvor lang tid tager det? Et par minutter? Et par minutter. Vi ses om et par minutter. Og for jer, så er der lige sådan en snipsnap ud af verden. Så. Kom så rygt, mit mere. Yeah. Så er vi kommet op til trolden, og trolden ligger her lige så fint. Den er så sø. Der var den. Og altså, den er sgu egentlig godt lavet, det må jeg sige. Den minder mig om det, jeg arbejder ham, den anden han laver. Ja, lige præcis, Thomas. Men Thomas vil ikke have kredit for den, siger han. Så den er sgu lidt sø, den er lidt nuttig, den har jord på maven.
Men der er nogen, der ikke rigtig har respekteret arbejdet, så der er nogen, der vil op og stå på hårene af den og sådan noget. Hår i næsen og det hele. Den skulle godt laves. Er en dreng, der ikke er særlig gammel, så synes jeg fandme, det er godt lavet det her. Den respekt skal han skulle have. This is Torky. Welcome to Torky. Torky got a lot of stuff in the news. Jeg har snakket lidt her frem og tilbage, og vi er kommet frem til, at udendørs oplevelser, de slutter altså her. Hvorfor gør de det? Det er fordi, at vi er begyndt at snakke lidt om lys, vi er begyndt at snakke lidt om lyd, vi er begyndt at snakke om programmer, vi er begyndt at snakke om det, som vores hobby et eller andet sted rummer. Han arbejder på et andet program, det jeg gør, og nogle gange så lyder det lidt som om, at han måske står i en situation, hvor han ikke rigtig kan løse en opgave. Så jeg tænker, hvorfor ikke vise ham programmet? Hvorfor ikke vise ham noget med det lys, i stedet for bare at stå og snakke om det? Så jeg tænker lidt, at jeg tager ham med hjem. Så jeg kan lære noget nyt. Så han kan lære noget, forhåbentlig. Og jeg kan lære fra mig. For det er det, jeg gerne vil, og det er det, jeg synes, der er fedt. Det er det, der hedder sparring. Og sparring, det er noget, hvor vi ligesom går ind og hjælper hinanden med at finde ud af tingene og sådan noget. Og det synes jeg er mega fedt. Jeg kan godt lide at hjælpe. Jeg kan godt lide at lære frem og uden at virke som en kloge eller noget som helst. Jeg kan jo bare se, at der er nogle ting, som mit program kan, som han ikke kan. Altså, det er bare mig, der forklarer, fordi jeg prøver. Eller også, så er det bare, fordi han ikke har undersøgt programmet ordentligt. Ja. Og det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men igen, at gå og give penge for et program. Altså, han har givet en engangsvestering, og så kan han så give en engangsvestering igen, for at få den nye opdatering årligt. Hvorimod DaVinci Resolve er gratis, og du får opdateringen konstant. Hvis du vælger at købe det store program, så har du det hele. Der er selvfølgelig ting og sager, der ikke er i det der lille program. Så. Men det er fordele og ulemper ved at investere i og ikke investere i. Ja. Ja, jeg synes også, det er sundt at lære noget nyt hver dag. Det er det. Det giver jo hvert det her stof til eftertanke og noget med hjernen og sådan noget. Lidt hjernegymnastik. Så vi vender næsen hjem til min matrikel, og så kigger vi på noget lys og på noget lyd. På lidt af det hele, faktisk. Ikke fordi han skal have et nyt kamera, det er slet ikke det, jeg siger. Men for at hjælpe ham med det, hvis han nu for eksempel har lys, en pære, så får det ikke en skinnende pære, der sidder lige i masken på ham. Så får vi lige fortalt ham, at hvis du nu lægger et stykke hvidt papir op foran, så får du faktisk noget nedtonet, noget aftonet. Han siger, skal I være med? Vi gør det bare. Vi behøver ikke snakke mere om det. Vi tager hjem, og så får vi det overstået. Vi ses derhjemme. Jeg er god til at sige, skal I være med? Skal I være med? Efter vores lille køretur er vi kommet hjem til mig, og vi har nu siddet og kigget på programmet. Fordi det var noget af det, der tog nok længst tid. Ja, det havde jeg godt lidt på fornemmelsen. Jeg har en idé om, at jeg vil sætte op til, at han kan stille mig spørgsmål og sådan noget. Og jeg vil gerne prøve at gøre det. Jeg har en idé inde i mit hoved. Det her, det er tosset, jeg ved det godt. Og I kan sikkert ikke se det. Jo, det kan jeg godt. Den sofa her, den vil jeg gerne have sat med det hjørne der, ikke også? Det hjørne der. Op mod den væg der. Og så lige trukken lidt ud. Han har lys på her. Og så forhåbentlig kan jeg nøjes med at frame det område der. Og det vil sige så, at jeg sætter noget farvet lys op mod væggen også. Og så sætter en spot på os og et kamera foran, og så tager vi en snak. Jeg håber lidt på, at det kan lade sig gøre, at det her lys herude ikke driller for mig. Men det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes, du stiller et godt spørgsmål der. Skulle jeg tage og gøre det til at starte med at finde ud af, om det kan lade sig gøre? Det kunne jeg jo egentlig godt gøre, fordi vi har ikke hele vejen til aften og til aften til dagen til dagen og noget der. Så ja, det er en god idé. Jeg synes faktisk, du kom med et godt spørgsmål her. Tak for. Det kigger vi lige på. Er vi færdige her med at lave en lille video omkring den kære Rune?
Kære Rune, han har svaret på en helvedes masse spørgsmål. Så godt som muligt. Han siger jo tit og ofte, at han er mere en lytter, end han er en snakker. Så jeg har virkelig sat ham på prøve i dag. Fuldstændig. Mega ondskedsfuld er jeg bare. Yeah! Solen, kamera, sofa, lys. Jeg er spændt på at se, hvordan det faktisk ser ud på det store skærm. Så det vil jeg gå over og kigge på, men først skal vi lige have sat det her tilbage igen, så jeg ligesom kan komme rundt her igen i min stue. Så jeg sætter det her på plads, og lukker ned her, og så finder jeg lige ud af, hvad mig og Rune vi gør herefter, om han skal til at hjemme, eller hvad fanden skal. Det ved I ikke endnu. Så er stuen kommet tilbage, hvor den, som den plejer at være. Rune har hjulpet den. Rune, han er ved at finde sin soveplads der, hvor han skal vise lullenat. Yeah, siger yeah. Rune så. Rune siger yeah. Yeah. Så vi er dem, der er ved at takke af for i dag. Skal vi kramme, eller er du til poten? Ja, til lidt værd. Du til lidt? Okay. Ja, ja. Nu bliver jeg nervøs, når du siger sådan noget. Godt, jamen så skal du bare være vejret om, den krammer, og den krammer. Yes. Godt. Jeg krammer lige der. Sådan er det. En krammer, jeg gider ikke de der svage vaskeklude rundt om min nak. Så tusind tak, fordi du kiggede ind. Jeg siger farvel til Rune bag i kulissen. Og så skal jeg lige finde mit... Hvor fanden er den her? Der er nogen, der har taget den. Lægger den herovre. Ja, den gør sig. Super duper. Og så har vi lyset herovre. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumpasse. Hold den mund, hold dig lækker, hold dig fantastisk, og hold den flyvende.